Kasper Foder, du står med store isposer på knæet. Hvad fejler du? Om jeg havde en lille kontrovers med højrefløjen fra Mors, som syntes, han skulle gå på mål i sidste weekend. Og der kom jeg så til at stå lidt i vejen, og så slog vi sådan knæene også sådan voldsomt sammen. Så det er efterværende derfra, og det må vi jo så lige bøde lidt for her nogle dage efter. Men det var ikke værre, end du kunne deltage i dag? Nej. Det var et lille slag, og det er hævet lidt, og fred være med det. Det sker så tit. Hvad er din sådan lige umiddelbare kommentar til kampen i dag? Jo, men altså, vi havde en målsætning om, at vi skulle herfra med en god oplevelse og prøve at holde de tekniske fejl sådan nede på omkring de 7. Det synes jeg egentlig, vi slipper rimelig godt afsted ved. Men det er de små marginaler, der afgør det. Vi fanger egentlig skjern på mange punkter, hvor vi har snakket om, at vi kunne komme til at løbe lidt på udvendig side og komme til at score nogle nemme mål. Men de var bare for stærke, og ja, de løser vores forsvar lige lidt for godt, både i første halvleg og også til del anden halvleg, når vi går lidt frem i det offensive. Skjern var noget utilfreds med dommerne i Berlin i søndags og følte sig bortdømt. Ja. Tror du, de... Jo, men jeg ved ikke. Det kan da godt ske, at dagens dommer har set video på det. Jeg synes, at der er sgu lidt den anden vej igen, så... Jeg synes det er en sjov smag i munden, man står med efter en kamp her. De dømmer sgu egentlig lige skidt i begge ender, for at sige det, som det egentlig er. Jeg tror ikke, der er nogen, man forklarer ved at sige, at det var nok ikke lige deres aften i aften. Luxus 10.